Goddag du. Velkommen til den nye video her på mig igen. Og i dag der har jeg simpelthen bestemt mig for, at det ikke nok med, at jeg bare skal spille Black Ops 3. Men nu spiller jeg jo så for det meste på computer. Jeg har en PlayStation og en Xbox, men den spiller jeg ikke særlig meget på. I dag, der skal vi simpelthen prøve, og det at jeg har lige sat mig selv op imod en challenge. Fordi jeg spiller jo normalt med mus og tastatur, som jeg ikke lige kan hive op, fordi det er sport. Ja. Og så har jeg så tænkt mig at prøve at spille med sådan en her. Jeg ved ikke en skid om, hvordan man spiller med sådan en her. Ingen idé overhovedet. Jeg ved kun, hvordan man spiller Mortal Kombat med sådan en her. Så nu må vi jo se, om vi kan komme i gang med det. Lad os lige se, om det virker. Jeps. Der. Og her. Så sådan, hvordan man kommer ind og sådan noget, det ved jeg godt, hvordan man gør, men resten det her, ingen idé om, hvad det er. Hov, hvad kan man nu til at trykke på? Nå. Så er vi kommet ind i banen her. Og jeg har ingen idé om, hvad jeg skal bruge. Jeg har min Rift. Jeg tror, jeg bruger Kuda. Jeg har... Det er der, man sprinter, okay. Okay, det er der, man hopper. Der slår man, okay. Jeg er slet ikke vant til... Jeg er simpelthen så skrald til det her, det er helt vildt. Nå, okay, ja, det kan jeg godt huske, fordi jeg har spillet Black Ops 3. Nej, ikke Black Ops 3. Jeg har spillet, Call of Duty Black Ops 2 på... PlayStation. Hvordan slider man? Det var der. Kæft, man, sensitivity, den er bare lav. Man gider ikke til at gå ind indre. Nej, det var tæt på. Hvor fylde vi så? Det vil jeg gerne gøre. Nå, nej. Men jeg ved ikke engang, hvordan man bruger det her. Altså... jeg har bare virkelig ingen idé. Altså, jeg er virkelig... Jeg kan overhovedet ikke ramme. Ham der havde jo ramt på første forsøg. Hvis jeg havde brugt musetastatur. Men spillet, det er jo det samme. First kill. Ej, hvor er det skrald det her! Jeg kan overhovedet ikke bevæge det! Okay. Ej, det går godt nok dårligt det her. Hvordan ser man scoreboardet? Nej, det var der. Jeg har fået 1 kill død 5 gange, og nu... Hvorfor bliver scoreboardet? Okay, hvordan bruger man... Ej, skal man så til... Jamen jeg har kun set en masse videoer med nogen, der spiller på Xbox og PlayStation, men jeg har ingen idé om, hvordan man selv spiller det her. Ja! 2 kills, mand. Og jeg ved også, hvordan man reloader. Det er fantastisk. 3 kills, mand. Yes, mand. Nå, nu er det spor. Så prøver jeg at bruge den. Nej, det var det ikke det? Nå, det er den her. Det er sgu en dum måde, at man gør det på. Man skal simpelthen trykke RB og LB ind på samme tid. Det er jo dumt. As fuck. Ja, man! Fed emblem, ham der han havde. Hvorfor bruger han sin psychosis lige der? Det er dumt. Ej, man sprinter heller ikke. Evigt her, gør man. Jo, det gjorde man så. Bosskort, den vil jeg lige prøve. Ja, kom du bare, du. Ah! Jeg skulle have slidet der. Åh, han havde en dark. Han døde også. Ej, nej. Jeg kan ikke engang selv lige, jeg kan ikke lige se på spillet sådan her. Ej, banen er ikke engang halvvejs endnu. Ej, det er sådan, at det er helt utroligt. Jeg har aldrig nogen... Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har været så skrald til et spil, som jeg er lige nu. Så rejser du dig op igen, mand. Åh, oh, look, sådan. Se! Altså... Åbenbart så slider den sådan forbi ham. Åh, oh, det er stærkt, jeg kan ikke styre det! Ah. Ej, nej, dum! Åh, hvad er det, lort, det er. Ej, men nu er jeg i gang, så jeg kan lige så godt lige få det overhovedet. Jeg lægger ikke engang på sidste pladsen, det er
rimelig langsomt det her, når der er man på. Jeg kan overhovedet ikke følge med nogen det her tempo her. Ej. Hva? Det er det, der gav minus mening. Åh, scheisse. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor jeg studerede det. Men det her, det er... Ja, man! Jeg fik faktisk nogle kills der. Åh, jeg begynder at blive vild nu. Jeg kan bare ikke lide den måde, man styrer på i... Altså, når det ikke er... Jeg fik en UAV! Den er god nok, men hvordan bruger man den? Er det der? Der var den. Jeg skød bare ikke en skid om det. Jeg skulle lige til at sige, at jeg godt kan lide at bruge melee weapons, og så... Dør jeg. Hov, hvor er der en der? Der er der ikke mere. Altså, når man lige ramte sådan en, der er simpelthen lige så godt lægge sig hen og dø. Jeg var jo simpelthen så langt væk fra den, altså. Hvorfor? Og jeg har fået 13 kills, og jeg døde 16 gange. Jeg havde ikke engang troet, det var gået så godt. Hvad plads lægger jeg på? Jeg lægger på en tredje! What? Okay, jeg er imponeret over mig selv lige nu. Hold da kæft. Der var noget andet gang, det der. Jeg troede, det gik så godt. Good game. Den. Ah, nu er jeg sikkert glad for, at jeg ikke skal spille mere med controller. Yes. Uff, det tror jeg sgu nok ikke lige, det er noget, jeg gør igen, det der. Hold ikke på helt kæsten. Controller og computer, det er ikke en god sammensætning. Og det er det bare ikke. Og det kan man ikke komme udenom. For det er det ikke. Nå. Men så vil jeg så bare... vi gør lige hurtigt en ting her. Sådan. Ham har jeg nemlig undlukket. jeg siger tak, fordi I har set med i den her video her, til dem, der har set med i den her video her, selvom det... Det ikke lige var den bedste omgang, vil jeg i hvert fald ikke selv sige, at det var. Det kunne have været bedre. Men det kunne også godt have været dårligere. Så... Det var bare det for i dag. Jeg siger mange gange tak, fordi I har set med. Husk at like og subscribe og del, og så bare følg min Facebook-side. Jeg lægger linket ned i beskrivelsen til den. Så er der nemlig opdatering på streams og alt muligt nye videoer og alt sådan noget der. Så tak, fordi I har set med, og moin moin du.